Okay, hello to Minecraft. Okay. Okay. Og hvis I ikke kunne nå at læse det, så vil jeg bare sige, der stod, at jeg vil prøve at vise jer en ting, jeg har lavet. Okay, hvis man kan blive gider. Minecraft. Jeg vil. No. Okay, en pille. Godt. Okay, no. Det hvis jeg vil have det passende SMP. Okay, home. Der er lavet gennem hus, singleplayer, kan man så have lavet en by og alt muligt der. Det er den måde, vi lige skal ind i. Okay, som I kan se, så er det lidt proppet, fordi der er hundredvis af køer. Men hvis I stadigvæk er interesseret i at se de køer, jeg tror bare, jeg vil vise jer det hus, jeg har lavet. Okay, ja, det er home. Jeg vil. Okay. Kan I se? Det her er det hus, jeg har lavet. Med glas. Okay, flyve. FL. Nå. Ja, og hvis I spørger, hvordan jeg kan skrive, det er fordi, jeg har noget singleplayer commands. Men hvis I gerne vil have det, må I skrive det til mig ind på min bror. Så skal jeg nok hjælpe jer. Så skal I bare sige til. Okay. Kan I se? Det her er så det hus, jeg har lavet. Javel. Nydeligt, hva'? Okay. Og det her inde, det er så stuen. Eller det er et slags kontor af en art, siger jeg. Og det her ude, det her, det er så der, hvor vi spiser. Og så herinde kommer stuen. Og det der, det er så min datters togbane. Og hvis I vil se, prøv at se, hvor stort det er i forhold til mig. Det er jo meget stort. Prøv at se. Så har, ja, det er Thomas togbanen og et bogreol. Og det der, det er et hus. Og hvis I ikke kan se noget, så nå, det kan vi åbenbart ikke. Så må vi lige bruge 20 mand i items igen. Selvom det ikke er det, jeg er mest glad for. Jeg kan nu bedst lide at ikke bruge noget cheating. Jo. Javel, sådan. Okay. Jeg glemte lidt at lide min seng. Vel, godt. Okay, og hvis I kan se det, så er det jo meget stort, det spisebord. Og legehus og det hele. Men prøv at se. Der er vist sket en lille fejl. Nå, der er en lille fejl her. Nå, det er ikke min fejl. Og som I kan se, så er der mange af dem der. Jamen, det er jo fordi, jeg har mange penge. Og så se der. Det er sådan et slags
Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det egentlig. Nogle slags spisested eller sådan noget. I hvert fald et sted, hvor man kan have tingene. Og jeg ser, så det herude, det er så spisestuen. Der har vi pejsen. Der har vi sofaerne. Og der har vi min datters lille stol. Okay, hvis I så kigger, så er det her jo DVD eller boksen, højtalerne, og så har vi en fladskærm, og så er der en Wii, og så er der også en Xbox, PlayStation 3, og så er det der op til højtalerne. Det der ovenpå. Godt, så har I set det. Ved du hvad? Ja, I når sgu ikke at se resten af mit hus. Men I kan se med næste gang, når jeg viser, ja, når jeg sådan set viser, hvordan det er. Har jeg overhovedet optaget det her? Ja, vel. Okay, det var så Hypercam 2.